Godt. Vi skal ind og så prøve at regne noget med det her procentregning, hvor vi skal prøve at trække de her procenter fra noget, som vi kender i forvejen. Og hvis vi kigger på den opgave, som vi skal arbejde med, så er det opgave 27 på side 102 i grundbogen. Og opgaven den går alt i sin enkelhed ud på, at vi skal finde ud af, hvor meget Julie hun kan spare på de forskellige stykker tøj, og hvad prisen den så vil være, mens tøjet det er på udsalg. Og så er det så, at vi til allersidst skal give et bud på, hvad for nogle ting Julie hun kan købe for 400 kroner. Det vi får at vide i opgaven, det er, at vi har en førpris på alle de her stykker tøj. Og så får vi så også at vide, hvad rabatten den er i procent. Så det vi skal have fundet ud af i etteren, det er, hvor mange penge Julie hun kan spare på de forskellige stykker tøj. Og så også, hvad de forskellige stykker tøj de reelt koster, mens de er på udsalg. Og det handler altså om, at vi skal finde ud af, hvad procenten den er i kroner. Og så skal vi så trække det fra den førpris, som vi får opgivet i opgaven. Og hvis vi bare lige tager et eksempel, så har vi en hoodie her. Den er på udsalg, og før der kostede den 250 kroner, og så sparer vi så 30%, mens den er på udsalg. Det vi så skal finde ud af, det er, hvor mange penge vi kan spare på den her. Og det gør vi ved at så tage 30% af de her 250 kroner. Der kender vi jo så godt formlen, hvor vi har de her 30, altså de 30% gange 250, som er førprisen, og så dividerer vi det med 100. Og der kender vi jo godt reglen med, at nullerne her, de kan gå ud med hinanden. Så der reelt egentlig bare står 3 gange 25. Når vi så regner det ud, så får vi så 75 kroner. Det er altså de penge, som vi sparer på den her hoodie. Så når rabatten den er 30%, og normalprisen den er 250 kroner, så sparer vi 75 kroner i rabat. Så er det så, at vi i toeren skal finde ud af, hvor meget tøjet det så reelt koster, mens det er på udsalg. Og der trækker vi altså bare den procentpris, vi lige har fundet. Den trækker vi så bare fra prisen. Så vi starter med at så finde ud af, hvad er 30% af 250, og det trækker vi så fra de 250 kroner. Så det er altså 250 minus 75 kroner, og så koster den her hoodie altså reelt 175 kroner. Så det I bund og grund skal arbejde med, det er, at I skal finde ud af, hvad procenten den er af prisen for alle de her stykker tøj. Og der går I ind, og så tager I den procent, der står på, og ganger det med førprisen, der står i billedet, og så dividerer I med 100, så har I rabatten i kroner. Så hvis det er bukserne, så skal I så ind og så tage og så regne 25 gange 300 divideret med 100, og så har I rabatten i kroner. Det trækker I så fra førprisen bagefter, nede i opgave 2. Så I går ind og siger førprisen minus den rabat, I lige har fundet for de forskellige stykker tøj eller smykker, eller hvad I nu finder. Og så har I så prisen med rabatten, så hvad tøj det egentlig koster på udsalg. Og så er det så i træerne, at I skal gå ind og så give 3 forskellige bud på, hvad Julie hun så kan købe for de her 400 kroner. Og der tager I altså de 400 kroner, og så trækker jeg så tøjet fra, eller smykkerne. Og der skal I jo så huske, at I skal bruge det resultat, I har fået i opgave 2, for hvad tøjet det reelt koster, mens det er på udsalg. Så god fornøjelse med det.